Vi har kigget på mange forskellige løsninger for at se, hvordan er det egentlig, vi måler på vores gæsteoplevelse, fordi det skal jo være noget, vi kan bruge til noget i dagligdagen. Så vi har jo både prøvet mystery shopping, vi har prøvet at dele flyers ud, og på alle mulige forskellige måder. Så vi har kigget bredt og set på, hvad har vi lykkes med tidligere, og hvad kunne vi godt tænke os sådan at nørpe af alle de forskellige bedste løsninger. Og her, der landede vi altså på Service Lovers. Jamen, god service for BR, det er afgørende for, at vores forretning den fungerer. Så det er et ret vigtigt parameter i vores hverdag, sammen med vores butikker og vores legekammerater, at vi yder en god gæsteoplevelse. Jeg kan se ændringer i adfærden, siden vi fik Service Lovers på mine legekammerater. At det er så nemt egentlig at få noget feedback fra gæsterne. Det kan de virkelig godt lide. Og at man får så mange besvarelser. Altså det er jo helt vildt så mange besvarelser, vi får i forhold til tidligere, fordi at det er nemt for gæsterne, og det er også nemt for gæsterne at svare i det omfang, de nu lige synes, de har tid til. Om det er bare lige at give en smiley eller gå dybere ned i det, jamen det er jo måske mindre vigtigt for os, fordi vi får så mange besvarelser ind nu. Jeg tror på de første halvanden måned, der har vi fået flere besvarelser, end vi får på et helt år ellers. Jamen, jeg synes, at Service Lovers giver os i BR et next level på, hvordan vi egentlig kan kigge ned i noget data sådan hurtigt og effektivt, og hurtigt få sådan et rigtig godt overblik over, jamen, hvad er det for nogle ting, som vi er rigtig, rigtig gode til i de enkelte butikker. Jeg synes, at Service Lovers har en funktion, hvor at du egentlig kan komme helt ned på legekammeratniveau og finde de her rockstjerner, vi har rundt omkring, som var lidt mere skjult i den anden måde, vi målte på tidligere, end da vi kom ombord i Service Lovers. Så jeg synes, sådan data-dashboardet i sig selv er et super redskab for mig som leder at arbejde med i min motivation af at sikre, at vi får løftet vores gæsteoplevelse i BR. Jamen, implementeringen af Service Lover er jo gået over al forventning. Vi har haft et par opstartsmøder med Service Lover, og så har det egentlig bare været for standarden ud, og der var alt, vi skulle bruge, og så faktisk bare sætte den til. Og så bede legekammeraterne om at logge på, så de ligesom får den her fede feedback ind på deres mail, og så har den bare kørt fra dag 1 af. Så for os her i Randers har det været det nemmeste og det fedeste værktøj fra dag 1 af. Supporten fra Service Lovers har været dejligt personlig. Den har været nærværende og også opfølgende. Jeg har klart en opfattelse af, at når vi har brug for noget, når vi har haft opfølging på et eller andet, noget der skulle slettes, noget der skulle justeres, jamen så er det blevet håndteret hurtigt. Og det er også noget af det, der er vigtigt for os, særligt i en implementeringsfase, hvor vi skal have hurtigt folk med ombord, at vi sikrer os, at det hurtigt er løst. Og det har jeg virkelig haft en oplevelse af. Man kan sige, at når systemet egentlig kører, jamen, så er der jo heller ikke så meget support, end jeg skulle efterspørge. Noget af det, vi har lært i Service Lovers, det er jo, at vi begyndte at arbejde med CSAT-scoren sammen med MPS-scoren. Så det vil sige, at vi kan se, at vi scorer rigtig højt på vores CSAT-score og ligger enormt flot. Men vores MPS også flot, men ligger stadigvæk i sådan den lidt lave ende. Og det betyder egentlig, at det giver os en indikation af, at vi har faktisk rigtig mange glade gæster, der går ud af vores butikker, der synes, vi er skønne og har med at gøre. Men det er den der 8-oplevelse, vi leverer, og vi skal altså op på 10'erne. Så nu begynder vi sådan for alvor at kunne kigge ind i, hvor er det, vi kan drysse det der ekstra glimmer, for at vi får de loyale gæster, og ikke bare de tilfredse gæster. Så for mig har det i hvert fald været en enorm åbenbaring at kigge ind i det og kunne se forskellene rundt omkring. Jeg vil anbefale Service Lovers til andre, hvis man er klar på at arbejde med gæsteoplevelsen. Jeg synes, at gæsteoplevelsen og det at arbejde med det er den nemmeste måde at drive en vækst på. Det kan være virkelig svært i vores branche, hvis man altid holder væksten op imod en kampagne samme periode sidste år. Og jeg vil også sige, at bruge Service Lovers til det er en nem og effektiv måde, hvor man virkelig kan hente en masse motivation fra sine medarbejdere. Så det vil jeg helt klart anbefale. Men det kræver også, at man som ledelse faktisk vil tage det til sig og sige, jamen prøv, det er gæsteoplevelsen, der er det vigtigste.